Nå, jeg prøver lige at gøre det her. Ja, halløj, alle sammen. Velkommen. Så prøver vi at lave en liten tog her. Og vi har fået lidt præmier til første, anden og tredje præmien har vi. Og vi har lavet trækningspræmier bagefter. Men først så skal vi ud på en liten tog med lidt opgaver. Og nærmere i bemandet. Og hvordan opgave I skal løse. Og så er der nærmere I selv skal løse. Og jeg skal lige gøre opmærksom på, at det vil jeg ikke klare, når jeg arrangerer det her sammen med Bo, at de er ved at lave noget vejarbejde nede på Limensgade. Og den har jeg forstået, den skal være helt lugt. Ja, det er. Men I kan køre via Kalbevejen og Dovgårdsvejen rundt. Eller hvis I kommer en anden vej fra, for I bliver altså de her to forskellige veje rundt. Så kan I køre ned fra Bjørnsplanter dernede. Og så drejer jeg første vej, der kommer på venstre hånd, når I kører på Limensgade. For at komme udenom det der. Stod der andre skilt der? Jo, det gør der nok, men det er bare lige info. Det mener vi, hvis vi ikke kan skide. men hvis I bare sadler op, og så kører I bare hen ad vejen her, eller hen ved tvivlsen, der holder herovre, så giver jeg jer jeres opgaver, eller kort, eller hvad man skal kalde det, og så får I at vide, hvor I kan starte henne. Vi gør det. Vi gør det. Har du en købe pind? Ja, har du det? Jeg tror du, jeg har lidt det. Nå. Først er der et rabatkort, så det er Bornholms Filmsyn. Ja. Og så har vi en opgave her. Ja. Og hvis I bare kører til nummer 1, så er det udgang fine, og så fylder I dem bare den hånd i røret. Det er her, og så lige med, så skal du stå over til dem, ja? Ja. Godt. Godt.
så i tanken du får köra en omgång. Och så får du köra för den här, det är för kort så får du så starta en centimeter. Så du ska ge en omgång. Ja, så sætte vægten på. Du får lov til at løfte den ene og se, hvad den vejer, og ud fra den og vurdering af den, så kan du vurdere de andre, og så må du give et kvalificeret bud, hvad de vejer til sammen. Og det er fælles? Det er en fælles vægt for dem alle sammen, ja. Okay. Og du får halvænge minut til at starte med. Til når jeg vil den første op. Når du lytter den første skål. Vi starter bare nu. Og du skal lige vende ind, så du ved hvad. Nej, du bare se, der står en vægt indeni. Ja. Og ud fra den så 10,6 den står deroppe på. Nå, jeg har skrevet. Så har du simpelthen en udgangsvægt, hvor du sådan vurderer. Ja. Der er 47 kilo. Tak. Så vi skal løfte på den fæn. Jamen, I får halvanden minut. Du starter med at vinde et fælge om, der står vægt på fælgen. Så har du en idé om, hvad det vejer. Et fælge? Ja. Lige meget hvert. Det er lige meget hvert. Ja. Og så skal du simpelthen, så kan du lytte på alle de andre, så må du gætte, hvor meget der er i. Samlet alle fælgen? Ja, så tager du vægt. Okay. Og der er et sæt handske. Og du får halvængen ud, når du... Nu er vi så til. Og vi må godt se på det først, før altså starter. Eller starter vi starter tiden, når du vinder den først. Okay? Når vi vinder og ser, hvor meget det vejer. Ja. Derfor synes vi, at vi skal. De stuelfælgen der, de varer lidt mere end sådan alufælgen. Ja. Det er der. Det er nok det tungeste. Så starter vi til. 6,2 kilo. Det kan du sammen. 6,2 kilo. Eller joint. Flyfald halvænger. Nej, jeg må ikke vinde. Det gjorde jeg heller ikke. Det så ikke. Det var alle sammen. 6,2. Fire kan man ikke. Seks komme... Nul. Og 6,0. 7,2. Far, der var en hammer. 9. Far, Mads, han havde... Og så det sidste, ja. 9. Plus... 8. Det er 55 minutter. Så jeg kan lige gælde det. Jeg ved faktisk ikke, hvad det var. Faktisk ikke. Nej. Thank you.
hva du, jeg har som løyte her. Det har du det? En gammel løyte. Ja. Det er tre huller, og det er p-er og huller av det de skal samle på. Det hele er på tid. Ja, for sure. Og du starter bare nå. Skal p-er ned først? Ja. Det er ikke varme i her. Kan jeg gå på min? Ja. Hvor fanden skal jeg hente? Hvor fanden skal jeg hente? Det er skal ikke sidde der. Og så bare pæren ind. Åh, selvfølgelig. Ja. Sådan. Så 106. Ja, ja. Har du været ud? Jeg er jo forventet, at det var, at de skulle tage ud på hele. Kan jeg ikke sige noget for dig? Nå, men du er i væg, jo. Ja. Vi skal køre 360 grader rundt. Men du skal have en spænd herovre. Ja, det er jo udfordringen. Det skal det var nemt, for det ellers havde for nemt. Så men, så skal jeg køre herhen. Ja, ja, men du får min måler med en snor, så drejer du over. Jeg skal nok holde øje med dig fingrene. Så drejer du bare rettet over, så kører du nogle gange, og så stopper du, når du mener, du er i en uge nogle gange rundt. Og så måler vi en anden grad, og så ser vi, om man snakker, om det ender med. Hvis du lander lige på 0, det vil sige, at du har kørt 360 grader, så er det 0 snakker. Ellers så er det jo selvfølgelig, hvor mange grader du er i, enten for meget eller for lidt. Så hvis du holder den her, du kan bare holde den til din C-skab, så måler jeg, hvor du har din nødpunkt. Kan du få fyldt mig? Ja. Ja, gør du bare. Det er fint. Sådan så. Slipper du bare den her. Så får du en spæring over hovedet. Jeg kan ikke til sige. Nej, nemlig. Det vil faktisk ikke lige nå. Hunde? Nej, jeg siger ikke. Jeg skal nok holde øje. Jeg skal nok starte til, hvis der er ude af Kina og spil. Ja. Jeg tror, at jeg har prøvet med det, men jeg synes ikke, man kan sige forskel om den ene eller anden vej. Jeg prøver det. Jeg skal sige, at jeg du drejer bare over, helt, rettet helt over. Kan jeg det? Ja, det kan du roligt gøre. Du kommer ikke. Det er roligt gøre. Det er bare at køre helt over. Lige så hører du kan. Køren siger ord. Ja, andre vej. Okay, skal du dreje og køre den vej? Ja, den vej. Ja, ja, fint. Du er bare ved at dreje over den andre vej. Hvis jeg har den vej. Ja, nemlig. Så må du sejle, hvis jeg tror ikke. Ja, jeg skal nok sejle til. Du tror, jeg skal nok holde øje. Jeg gjorde ikke langt. Hvad? Eller gjorde ikke langt. Ja, jeg skal nok. Jeg sejle til. Jeg har også stop. Så du er ikke uden det. Så. Jeg prøver. Prøver du det? Ja, men det er svært. Det er fandme svært. Ja. Holder du bare til det her igen? Ja, det bliver 80. 80 hopper. Det er meget godt. Kør det en omgang rundt. Så vi omhovedet af det. Med spæng på hånd over hånd. Og når du, hvis du kører på land, så er det strafpoeng. Og kører du ikke land nok rundt, så er det også strafpoeng. Du vinder overhovedet. Ja, det er jo. Okay.
Men ja. Jamen, har du forstået opgaven? Ja. Så prøver du her, du holder bare til det C-spejl eller noget, så måler vi samme sted næste gang. Det var godt. Ja, det er faktisk. Sådan der så. Så skal jeg bare under en skib og under en spejl, ikke? Jeg har nogle briller, men jeg ved ikke, hvor godt det bliver. I starter bare, når I er klar, Morten. Jeg skal nok tage til, hvis I vil tage ingen ad. Ja, men det er nok heller ikke helt tosset, hvis du så holder den ind på spejlet der igen. Så er det spændende, ja. Så prøver vi at sige. Hold da. Hvad er det? Hvordan er du? Det er 30. Den er god. Det er sgu godt. Ja. Det er faktisk godt. Nej, det er for lærende. Ej, det er ikke den selvfølgelig godt. Forlov til forbandet. Det er det. Det er det. Det er lige meget. Ja.
første. Præmieoprækkelsen, og hvem der har været fået færrest point. Bo, han vil præsentere tredjepladsen som den første. Tredjepladsen, det er Martin og Mila Ibsen. Tror du nærmere? Det har vi også behovet en gang. Ja, men jeg har da ikke vasket den endnu. Tillykke. Tak skal du have. Tillykke. Så kan I køre hjem og køre i cirkel. Nummer to. Det er Jørgen Olsen. Olsen. Nummer to. Ja. Det er en gratis bilvask. Tillykke med. Og nummer et, det er Henrik. Og det er Max Motor. Ja! Det kan godt betale sig at køre for tjert. Det kan sgu godt betale sig. Værsgo, og tillykke med. Tak skal du have. Og så har vi lavet lidt lodtrækningspræmie. Ja, der er i sådan lidt taske og lidt forskellige andre ting. Så jeg har taget diverse numre, som det antal vi. Vi spiller ikke banko. Så har jeg Sander ved her. Skal du være lykkens gud, Inge? Skal jeg være lykkens gud? Ja, der skal vi vælge nængen, der trækker. Træk nummer. Hvad skal vi trække først? Vi trækker om... Eller skal vi tage... Vi trækker også simpelthen om en løgte og et plaster-sæt. Plaster-hjælp. Nummer 1? Ah, det passer så ikke, for det er nummer 7. Nå, nu er nummer 7. Hvem havde nummer 7? Hvem havde nummer 7? Har I selv styr på nummer 7? Ja, det tror jeg, det var mig. Ellers har vi det her. Vi skal bare lige bladre dem igennem. Ja, det skal jeg nemlig. Det er været ikke. Christian Olsen. Så lykke med. Tusind tak. Vil du ikke mere? Skal jeg? Så kan vi næste bord. Så trækker jeg selv. Så gjorde du det. Vi tager simpelthen en klød og noget ruderens. Så man kan få pusset ruderne. Nemlig. Nummer to. Det er mig. Det var godt, du ikke tager. Jo, hvis det er... Der står i hvert fald Jørgen, så det passer meget godt, ja. Værsgo. Tillykke med. Tak, tak. Det er godt, det ikke var hende, der trækker i den her afsnit. Så tænker han, du bare sådan en t-shirt måske. Det er ikke en t-shirt måske. Det kommer godt. Jamen, så har vi en t-shirt fra nytårs. Simpelthen. Ja. Så må vi se, hvem det er. Nummer 3. Det var da utroligt, du kan. Ja. Benny Nielsen. Ja. Yes. Det kunne du huske. Det kunne jeg huske. Tillykke med. Tak. Det var en nøgle ring over, ja. Og skal vi så tage en... Ja, det kan sagtens. Så har vi en drikkeflaske, som er sponsoreret fra Bornholms Frem til Kobling. Ja. Nummer 12. Den er nummer 12. Ja. Tillykke. Tak. Så må du bare finde noget nyt, jo.
Jo. Et sædovertræk. Ej, så de to er lige igen. Til nummer 4. Ja, men jeg tænkte, ja. Det var den var du. Tak. Vi check up. Skal vi lige check up? Tillykke med det. Ja, der står 42 jo. 42, ja. Ja, ja. Vi mærker. Og det kan man næsten se, hvor det kommer fra. Det kommer fra vores service i Klemsgade. Og et hvad er det? Førstehjælpskit. Nødkit. Nødkit. Der er simpelthen en tre kanter og førstehjælp og en sikkerhedsvest. Sikkerhedsvest. Sponsoreret ud til Toyota. Og nummer 8. Ej, hvor heldigt. Ej! Der er simpelthen ikke et øje tørt. Tak. Ja. Nå, så har vi ledet rengøringsmidler igen. Og alle rengøringsmidlerne har eftersæt sponsoreret. Sammen med spængene. Tak, sammen med spængene. Nummer 11. Det er det, der er godt. Ja. Tillykke. Så får vi rene ruder. Ja, ja. Ja. Skal vi lige lange to den her? Skal vi gøre det jo? Så er der en kasket. Der kan man næsten også se, hvor den kommer fra, ikke? Hvem skal det, ikke? Ja, hvem skal det, ikke? Skal nummer 1? Ja, det er mig. Jamen, det passer. Jeg tror, jeg giver den til en ven. Hvad tror jeg? Min Marco. Han kunne godt trænge til en ny kasket. Og så har vi den sidste. Næst sidste. Det er simpelthen den næst sidste. Det er simpelthen den næst sidste. Den næst sidste præmie, en taske. En taske, ja. Det er over for Bosch. Klemskøj, ja. Nummer 6. Nummer 6. Jeg var på møderejse. Hold da fest. Det er jo ren lokal. Sådan. Ja, og så den sidste. Og det er oven t-shirt. Og for nylars. For nylars frem til kommende. Ja. Og det bliver nummer 9. Nummer 9. Tak for det. Tillykke. Ja, det var vel... Det var bare det jo. Det var det, vi havde for dig. Tak for indsatsen, ja. Alle 9 fælde, det var 60,6 kilo. Det var 60,6 kilo. Ja, så tog det.